Hvad Bitchwood betyder for mig? Bitchwood betyder alt for mig. De gav mig alt. Rejser, penge, mønter. Det bruger vi ikke mere. Fra producenterne bag prisbelønnede dokumentarer om danske popsensationer Aqua, Nephew, Sabia og Big Fat Snake kommer nu en afslørende og chokerende film fra ekstremsportens verden. En film om skateboardfirmaet Bitchwood. En beretning om snydet bedrag og en mands kamp for retfærdighed. Så før jeg mødte Bitchwood, der var mit liv perfekt. Mod et firma, hvor hård valuta og kolde kontanter er mere værd end kød og blod, ære og døde. De lokkede mig med en kontrakt. Penge, damer, rejser, you name it. Det var tomme løfter. En kold kamp om markedsandele og magt, og hvor et brugt skateboard aldrig er mere værd end det træ, det er gjort af. Bitchwood. Ekstrem sport. Eller ekstrem forretning.